Den kører. Så banker du på. Hallo? Dag. Hej. Velkommen til. Tak for det. Det er Rasmus' mor. Ja, jeg er Rasmus. Som ordet. Ja. Jeg er glad for, at du kunne komme. Værsgo og sætte dig ned. Tak. Vi skal jo snakke om din søn, Rasmus. Ja. Og jeg vil lige sige, at jeg har desværre lige nået at lave noget kaffe, men det håber jeg, at vi overlever. Jeg skal også gå 5 minutter før tid her, fordi jeg skal til fodbold med min søn. Så, men vi klarer det nok. Rasmus, det går ikke så godt med din dreng i øjeblikket. Jeg oplever, at han er ked af det, og får ikke lavet sine lektier, og i hele taget, så synes jeg ikke rigtigt, at han er, som han plejer at være, som han var førhen. Og det synes jeg er lidt bekymrende. Kan du ikke fortælle mig, hvad der er gået galt? Jeg kan ikke genkende det billede. Jeg er lidt uforstående overfor, hvad du siger. Okay. Hvad der er gået galt? Jeg ved ikke, hvad du spørger mig om. Nej, okay. Altså, det jeg oplever i klassen, det er, at Rasmus han ikke følger med. Han sidder og kigger ud af vinduet. Han får ikke lavet sine lektier. Nej. Specielt i mine timer, altså dansktimerne. Og han kan også sige imellem, når jeg spørger om nogle ting, virker forstyrrende. Og det synes jeg selvfølgelig er et problem for klassen og for mig som klasselærer, at jeg ikke kan gennemføre min undervisning, som jeg har lyst til. Så jeg vil jo gerne have ordnet det problem, der hedder Rasmus. Så derfor har jeg indkaldt dig. Jeg har også egentlig håbet, at din mand ville komme. Men nej, forresten. Er der ikke noget med Elite skæld i øvrigt? Jo. Ja, okay. Har det måske noget med det at gøre? Eller han ikke trives derhjemme? Eller? Nej. Nej? Det tror jeg ikke, du skal lede efter det. Nej. Det har jeg ikke lyst til at gå ind i. Det synes jeg måske er for privat. Okay. Til at tale om, jeg kan ikke se, der er nogen forbindelse. Det har jeg faktisk ikke lyst til at tale om. Nej, okay. Altså, grunden til at indkalde dig, det er jo selvfølgelig, at jeg synes, vi skal prøve at finde ud af, hvordan vi kan få Rasmus på rette spor igen. Og det synes jeg ikke, vi har lige nu. Altså, det er jeg nødt til at sige. Og så tænker jeg, at det måske er, fordi han ikke er så glad for tingene lige nu. Og at du måske kunne hjælpe mig. Men, jeg vil til enhver tid gerne hjælpe. Ja. Jeg kan bare ikke lige bringe skilsmissen ind lige nu, og jeg kan jo godt se det problem, hvis han ikke hører efter, ikke har lavet sine ting. Hvis du vil sidde der og sige, at du har en undervisning, der skulle motivere mit barn, så kan jeg godt se. Ja, det synes jeg har. Altså jeg tror ikke, det undervisningen er noget galt med. Altså den plejer at være rigtig fornuftig. Ja. Og det vil de andre forældre også synes umiddelbart. Men lige her går det altså lidt galt, og det... Ja, men jeg skal nok snakke med Rasmus om det. Ja, super. Kan vi ikke starte der, og så tror jeg, at vi prøver at se, hvordan det går, og så kunne jeg eventuelt indkalde dig igen, hvis ikke det bliver bedre. Ja. Det er godt. Det er jeg glad for. Så kan jeg også nå at komme til fodbold. Tak skal du have.